Jeg hedder Christian. Hej, hej. Er I klar? Har det været sjovt at være med til Brøndby-dagen? Ja. Og hvad har I lavet i dag? Træne med Brøndby-spillerne. I skubber bare igennem? Ja. Ja. Sådan der. Hvordan er det at spille med alle de børn her? Nej, det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Man kan se, at der er sådan noget smil på drengen, og det er fedt for os, at man kan få lov at give det igen. Og er det noget, man ser frem til som spiller og får lov til at være med til det her? Oh, men det er altid sjovt med en lille afbræk. Få lov til nogle glade unger, og det er altid fedt. Frederik, en rolle som topscorer allerede. Er der noget, du lige skal ind og bevise? Jamen, det kan ikke være så svært. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor de ikke scorer nogle flere mål. Så jeg må bare godt i begge ender. Nu kan man se den modsatte ende. Der høvler de jo ind. Nu er bagud igen. 3-2. Ja. Du har scoret begge jeres mål. Ja. Skal du på overarbejde nu? Nej, men altså, jeg synes, det har lidt en sammenhæng. Altså, står jeg den ene ende redder os der, og står jeg den anden ende redder os der. Ja, kom her. Godt spillet. Nej! Ui! Godt spillet. Hey, good challenge, eh? Why you don't score? Yeah, it was a lot of fun. My first Brøndby day was good to see a smile in the face from the kids. So, yeah, it was a lot of fun. And you seem to be smiling a lot out there as well. Yeah, for sure, for sure. I joined with Kalle in my station and I think we had a lot of fun. Sådan. Og gutter.